Hej alle sammen og velkommen, og i dag har vi Nicoline med. Og vi skal lave bolsje challenge. Så har vi lige spyt på, som de har fundet på. Og en bolsjepose, som jeg åbnede ligesom mig. Og jeg vil starte med at trække. Med bolsjeskæld. Sig du får en sort lakrids, sig du får en sort lakrids, sig du får en sort Okay, hvad er det, Nicoline? Nu skal jeg gøre. Undskyld. Hallo, jeg skal trække før. En orange. Fik den sidste orange, eller hvad? Ja, nej, der er en mere. Jeg fik en lyserød. Jeg fik en lakrids. Jeg kan ikke lide lakrids. Jeg kan heller ikke. Ej, prøv. Jeg er ikke med på det. Den her smager appelsin. Ja. Væk med den her. Spyt den derude. What's up? Spyt den ud, Silje. Skal de se, at du spytter den ud? Kom nu, spyt den ud, Silje. De kan ikke se det. Hvorfor spyt den ud? Så har vi bare ikke en spytpose. Nå. Silje, træk igen. Hvordan spytter I den ud? Hvordan er det, skal vi? I en grøn? Ej, det skal ikke. Okay, så ved vi det her andet. Nej, jeg har det. Jeg har det bare. Her er Siljes. Det her er klar. Hvorfor gør du det der? Fordi så kan vi få dem igen. Her er Annes. Og der er din. Og jeg fik en grøn, og jeg fik en rød. Skal den ikke vende som den her? Det ved jeg ikke. Jo. Kom så. Lyserød. Jeg fik en grøn. Der tykker med ind i. Og banan. Banan. Og jeg kys. Jeg elsker jordbær. Æble. Ej, jeg er overhovedet ikke med på min. Silje, hallo, får du lov til at komme i BR hele tiden, eller hvad? Det der har jeg ønsket mig hele mit liv. Hvad så? Og får jeg det ikke engang. Obi. Det er der Obi til fødderne. Ja. Det er mere, som du har det. Men det er som er legetøj, heldigvis. Og jeg går sådan. Ej, prøv lige at se. Anne, prøv lige at se. Nej, Nicoline, prøv at se Anne. Fuck, du ligner en abe. Du ligner en rosten påsk. Jeg ligner mere en rosten påsk. Ej, det gør jeg mest. Jeg kan ikke være. Ej, jeg kan ikke se mig. Jeg kan ikke være. Jeg ligner også en abe. Ej, godt. Kom nu, vi skal i gang. Jeg er bare nu vil jeg trække til. Så vil jeg bagefter. En orange igen. Det var den sidste Du måtte ikke sætte den i munden. Jeg fik... Ej, Jeg fik en orange igen. Jeg fik en klam. Hallo, Anne, jeg fik pimmente. Ej, ikke. Nej, Jeg lægger den her igen. Oj, det ligner... Hallo, når man har slutter alt det der af den der lille, så ligner... Dem der, vi ikke kan lide, dem lægger vi herovre. Ja. Hallo. Ja, Anne startede med Nicoline. Men i helvede havde jeg ikke også... Nå ja, den spyttede vi ud. Ja. I skraldespanden. Jeg havde kun fået de gode. Men vi spiser dem bagefter igen. Bare så min mor ikke... Så min mor ikke skulle blive sur på os. Så spiser vi dem bagefter igen. Jeg har ikke engang fået en rød. Det er der heller ikke flere af. Ej, så får det hisset det her. Hvor er jeg utilpimplet? Jeg kan ikke. Så giv mig den. Det er en tiggerligger. Jeg har bare fået de fleste. Og I får bare alle de gode. Altså. Jeg har fået de Nu starter jeg med at trække ned fra lorteposen. Nej, kom
please en god en. Please en dårlig en. Please en dårlig en. Please en dårlig. Nej. Please en god. Blå. Please en god. Fucking smør. Skål, mand. Hvad smager? Den her gang vil jeg starte med at trække. Der er flashback, der er kun en tilbage. Ups. Jeg har 4 bananer. Og Nico skal nok lige skynde dig. Jeg ruller helt mit tættere på det igen. Ja. Kan jeg godt forstå. Au. Jeg har kun 2, jeg kan lide. Den smag. Silje, du skal have den sidste, fordi du har kun 2, og vi har 3. Og jeg har 3, og Nicoline har 4. 5. Nej, du skal ikke have min. Rent faktisk, så har jeg... Hvorfor? Er de gode, Fordi så så har vi lige mange. Hej, jeg kan godt lide de her. Så har jeg Eller så vi mange. skal have lige mange. Der er jo ikke flere, du kan lide end. Nej, men altså, vi har jo alligevel ikke flere bolcher, kun én. Silje, kan du godt lide den her? Så skal jeg have den sidste, fordi så har vi lige mange alle sammen. Jeg tager den alligevel. Ej. Jeg skal finde den her. Så tager jeg rækkefølge, hvad for nogen, der er dårligst. Jeg æder dem alligevel, selvom de er dårlige. Jeg elsker dem. De er ikke så gode. Og jeg siger ikke, så går jeg og æder dem. Jeg tager de orange. Og jeg skal følge med i den. Altså, nu føler mig på mit værelse, og det er mit kanal. Nu synger vi alle sammen. We can be golden, wanna be golden, golden the lives that's meant to be. We can be golden, wanna be golden, golden the lives that's meant to be. Nu kan I høre Anne synge. Maria, hende er evig glad, gik tur på et rabarberblad, og mødte sig og en snegle, så snegle, ej, Sneglehus. Hvordan har vi lige prøve noget? ej, Nicoline, du sagde, de sidder med Nicoline. Anne. Nej, jeg gjorde ikke. Nej, det der. Jeg røg ved posen. Du ret op i Nicoline. Ad. For helvede, det er klamt der. Ej, Anne, stop. Ej, hvor er det klamt. Jeg har bare den eneste side ved siden nærmest helt ude af kameraet. Og hvad? Hallo, Anne, kunne rykke dig lidt længere hen til mig. Oh my god. Maria, hørte vi glad, gik tur på en. Hallo, vi gør den her. Vi siger farvel. Vi siger farvel. Okay. Og husk at give et like, hvis Nicoline skal være med i de andre videoer. Husk at give et like, hvis mig og Nicoline skal være med i en af de andre videoer. Stop med prikken. Det er også din kanal, Anne. Hej hej. Hej hej. Vi ses.